Rigtig glædelig jul til alle sammen. Jeg vil spille en lille sang for jer. Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, our troubles will be Amalie, hvad laver du? Du skal ikke, jeg spiller en sang. Jeg synes bare, det vil passe helt vildt godt. Ja, men det gør det ikke. Det skal du ikke. Hold da op. Ja. Hvor søren, man er ikke glad i dag, hva'? Nej, det er jul, ikke? From now on, our troubles will be out of sight. Vil det ikke være sindssygt fedt, hvis jeg kom ind og så spillede det her? Nej, lige det er jo ikke country. Altså, det er jo ikke, det er jo heller, jeg tænker heller ikke country, jeg tænker bare mere sådan... Men det passer ikke til den her sang, og den stemmer ikke, og det er ikke godt, det er det altså bare ikke. Det er menstruation eller sådan noget. Det skal du overhovedet ikke stå og sige noget om. Jeg vil bare gerne spille sang. Okay. Ja, okay. Godt. Fint. Have yourself a merry little røvhul. Make the Yuletide gay. Du er irriterende, mand. Altså, må jeg ikke godt bare have lov til at være med? Jo, men det er jo ikke Disney-musik, plastikinstrumenter og... Nu er der noget galt med den her, eller hvad? Ja, men det passer jo ikke til... Det er jo, så skulle du have en trompet, der passer til. Det lyder jo helt... Må jeg så synge kor, eller hvad må jeg så? Så kom med og kor. Kan du herste dig, eller hvad? Ja, men så skal jeg bare lige hente noget så. Okay. Så starter jeg. Det skal lyde ordentligt, men jeg gider ikke det andet der. Altså. Du er sur. Ja. Ja. For det er jul. Ja. Okay. Det er en virkelig god undskyldning for at være helt vildt sur. Ja. Godt. Ja, er du klar så? Ja. Here we are, missing olden days. Happy golden days of yore. Det her. Ja. Godt. Ja. Okay. Ja, okay. Er du klar? Ja. Okay. Faithful friends, what is to us? Gather near to us once more. Through the years we all will be together. Ej, kan du ikke bare synge rent? Det plejer du altså godt. Det er sgu da rent. Du plejer altså at synge bedre end det der. Prøv lige at behaste dig lidt. Altså. Spil nu den sang. Ja, okay. Så står jeg her. If the fates are